For en minute til at være money out the drain. Hvorfor det? Du skal da være lige så meget money out the drain som, som alt muligt andet, Jesper. Jeg skal vel ikke, jeg rykker vel snart op, kan jeg ikke det? Hold up. Oof, nation. Hvad fuck var det der? Læg taktik. Så nu synes jeg mine spillere, de har lidt dårlig mødepligt. Ja. Nui. Så er der så opgudt. Nej, hvad fanden laver jeg? Noget offside. Hvad fuck laver man? Hvad laver man spiller? Hvorfor skifter den ikke til det rigtige? Så hvad fuck sker der? Den skifter ikke til det rigtige, men så trykker jeg lidt, og man. Der sker ikke en skid. Fuck, det var retarded det der. Så jeg det til jer. Der var bare ikke nogen af mine spillere, den greb. Det er som om den to folk, der var oppe i angrebet. Altså sådan lidt, hvad fanden spiller du til? Fuck dig, man! Du kan fucking... Giv mig, jeg skruede. Jeg sagde med at spille nogle bold, hva? Din fedte gris. Kom nu. Nej. Åh, det der L1, der det virker så ringe. Nu vil jeg så skal sige, nu er der fire, der sætter taktik på. Jeg har sat offensiv på. Hvorfor er det, min spiller ikke virker? Okay, dem bliver ved med at spille til de forkerte spillere! Ja, jeg er lige to spillere, der vælter oven i hinanden. Mener du fandme ikke det der? Nu er det kamp. Den er spillet til! Nu giver jeg bare op. Jeg ser ikke bare op at this point. Kom nu op af med jer, man! Hvad fuck laver folk? Hvorfor er folk så gode ned i fucking 8. division, man? Det var overhovedet ikke der, jeg skød den her, men okay, lortespil. Se, nu begynder det at gå galt igen. Den så spiller til nogle helt forkerte ting, jeg overhovedet ikke beder den om. Jeg tror, jeg er med den stiv mand i bil, der er bedre til at styre en fucking EA's fucking styresystem, eller fanden det er. Prodigy.dk. Bro, ham der, han fløj ind over bolden jo. Spiller de her så trolls. Ja! Woohoo! Doing your mom! Så heldig. Hvad mener du? Pure skill, dude. Jo. Lag tactics. Så bare hiver I fucking internetkabel for at sørge for, at der er smæk på. Ej. Var det offside, det der? De så skulle have kysset hinanden, de der fucking forsvarsspillere. Spørgsmålet er, om man går fuld DF'en, eller hvad han gør.
Det er så, altså, det er da ikke for sjov, ham her, det mener jeg. Hvad kan man gøre? Han er jo alt for god, ham her, dude. Han er jo ikke fucking Division 8, mand. Han fucking leger rundt med mig nede i feltet, altså. Jeg ved ikke engang, hvordan man gør halvdelen af det der. Hold over, at chat. I fucking Warzone, der er bare jordens stærkeste fucking matchmaking. Og her i der møder du bare folk, der er fucking, I don't know, Legendary Eagle Supreme i fucking FIFA eller et eller andet. Skal du få en second account, en kind of smurf? Hvordan kan du se det? Jamen det er min spilletid, din fede, fat, svage, lorte, fisse, lorte! Du er så fucking dum, mand, din lille lort! Bro, jeg kan spilletid! Jeg måske tro, du handlede i fucking Irma, mand! Fucking salabala! Han spiller noget til din fucking... Han spiller dit dæk og søg. Han har en eller anden fucked up taktik, ham her. Så han har købt sin... Der er stadig en eller anden spiller, der er med en settings, ham her, mand. Han er fucking... Så. Game. Nu spiller jeg fucking Warzone bagefter. Hvor mange spillere, de stopper med at gå efter bolden? Hvad er det, Mini? Now that short pass, this could be interesting. That is not going to do. Well wide of... Zaha. Det var bare alt for lange bold, det der. Altså... Chat, hvorfor er det, den spiller til ham der nede i bunden? Den skulle spille til ham, der var i midten af fucking målet, altså. Hvorfor er det, den skyder den så langt? Det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg trykker bare på den. Jeg skyder den 15 meter forkert. Nå, det var også fint nok FIFA for i dag. Var det ikke det, chat?